Hej. Den her gang har jeg en test af et nyt vandfilter. Det er fra Savior, det hedder Pond One All-in-One Filter. Og det kommer i sådan en papkasse med forklaring og det hele bagpå. Papkassen er ikke så aktuel. Det der er det ved det her filter, det er et filter, som kan både bruges som personligt filter og rensningsanlæg. Fordi det er delt op i en masse dele. Så det er sådan lidt specielt. Jeg har testet det over en del småture, men jeg har ikke testet den på den lange tur endnu. Men hvis vi ser, hvad filteret er. Nu har jeg det hele liggende her. Vi har sådan et her filter. Det vil sige, det er et aflangt filter, hvor du har den her membran indeni. Den kan faktisk filtrere 3.785.000 liter. Så bare brug løs. I den ene anden, der har du enten en fatning til 23 mm gevind. Det er tilfældigvis, hvad der er på sodavandsflasker, så de lige kan skrues ind i og rense vand i den vej. Det vil sige, vandet skal igennem her. Og så i den anden ende kan man enten lade det rende ud, eller har du sådan en stus ligesom på en cykeldunk, hvor man trækker ud og trykker ind, så når du kan åbne. Det vil sige, at vandet skal rende igennem. Der er ikke noget mekanisk i den her. Du skal ikke presse det igennem, du skal ikke pumpe det igennem eller noget. Så det her, det er kernen til det hele. Hvad man så putter på den ene ende og den anden ende, det er det, vi har forskellige muligheder til. Hvis vi ser på det personlige filter først, så kan man tage på tur og være herude i mosen, og så er det jo bare at fylde noget vand i. Nu er det tv-køkkenet, så vi tager lige den, der er fyldt selvfølgelig. Så er det sådan, at den passer med 23 eller 28 mm gevind, men det der er på sodavandsflasker, det er fuldt. Og så kan du spænde den på. Det vil sige, at du har flasken i enden, og så har vi drikketuden her. Og så kan vi presse stille og roligt igennem det hele, og så kommer vandet klar til at drikke. Det vil sige, jeg kan tage mig en Thor mosevand, og jeg kan vælge at være den gode makker, og så have en dunk med, og så bare fylde over i dunken, så uden at have noget kontakt mellem det beskidte og det rene. Det der følger med, det er filteret, og så er der sådan to poser, en på 900 og omkring 50 ml, så en på 350 ml. Det er container til, ligesom man kan tage med, og så kan du have vand i. Det er jo samme gevind, så det er nøjagtigt samme måde, at hvis du ikke vil tage en sodavandsflaske eller noget, så kan du sætte den på den her, og så kan du egentlig bare ligesom folde den op, åbne, og så presse igennem. Hvis du skal på tur, personlig tur, og vil have det lettest muligt, så kan du have sådan en med, og den her med, så har du 90 gram til at rense vand. Men det er ikke det, der er det smarte i det her sæt, synes jeg. Det smarte i det her sæt, det er, at når jeg egentlig har den her med, så kan jeg lave det til et filter, som renser vand for rigtig, rigtig mange. Det vil sige, nu ser vi her. Der er sådan et sæt med, hvor du kan montere det på en beholder eller en spand. Nu drejer vi lige den her ned. Det vil sige, der er et lille bord med, hvor du kan bore hul. Og bordet, det er bare sådan et normalt murbord, som ligger her. Så er der en hank med, der er nogle ekstra tuder det med. Men sættet, det er bare en ganske almindelig slange, der går ind i med en plastiktur, der gør, at slangen ikke knækker. Og så har du udtaget her. Så, hvis vi fylder vand i. Godt. Så er der vand i. Så kan man tage og skrue den her stus af. Skrue på. Og så har man et system, hvor der er en hank, du kan hænge op på kanten af tuden, og så kan man hænge den op i lejren, eller hvor man nu er, og så har man et rensningsanlæg. Og det med et rensningsanlæg, det er jo ikke tosset, hvis man er flere på tur. Skal man til et eller andet land, hvor man synes, det kunne være, så er det bare tyngdekraften, som gør, at nu åbner jeg her, så løber vandet ned med 1,3 liter i minuttet, og så kan jeg have min container ned under, eller stille hernede under træet, og så står det bare og passer sig selv dernede af. Og det er jo super smart, fordi hvis man er en gruppe afsted, så har man sådan en lille rensningsanlæg her, der kan stå og arbejde om natten, eller en større beholder, hvis du nu skulle på nødhjælpsarbejde, eller til et eller andet land, hvor du kunne have et behov for at lave mere vand i døgnet end normalt. Så det er rensningsanlægget. Nu står det lige og løber af her. Så er der lige en lille ting til. Det er den her. Det vil sige, at man har enden her, så kan du sætte den på en vandhane, og så har du en stus, du kan sætte i her, hvor du har slangemontering. Det vil sige, at man kan sætte slangen på her,
og så kan jeg sætte den op i en vandhane, og så kan jeg presse vandet fra vandhanen igennem filteret. Så er jeg et land, hvor jeg tænker, nej, jeg tør sgu ikke at drikke vandet. Så knalder jeg den på vandhanen, og så står jeg bare og presser ud igennem det. Så er der en reservetud med, og det. Og hvis der så er brug for det, så kan man fylde den her sprøjte med rent vand. Og så kan man, når man kommer hjem, lave tilbagesprøjt. Husk nu, det er rent vand. Så sprøjter man simpelthen rent vand igennem filteret, så det kommer ud på den anden side. På den måde kan du rense det hele. Så står du med det fulde sæt, så vejer det 300 gram. Det kan rense alt bakterier, altså 99,99%. Du har det lille, og på posen, så kan du komme 90 gram med et lille rensesæt, eller du kan tage det store med. Hvor jeg ser det geniale i det her, det er til lande, hvor der er stor forurening, og hvis du er flere, fordi du har rensningsanlægget, og det er rigtig, rigtig smart. Skal jeg på en lille tur i Norge, Sverige, hvor vandet er forholdsvis rent, jamen så synes jeg, at den her Life Straw Go, jeg også har testet, er rigtig, rigtig god, fordi det er bare at samle vand op, og så har du den ekstra lille sikkerhed, du renser. Her er vi over i et mere rensningsanlæg, som kræver i miljø. For eksempel hvis jeg skal til Nepal, jamen så vil jeg da tage det her med, fordi så kunne jeg rense vand over i nogle container om aftenen og sidde og drikke. Er vi flere steder, så kan man lige have den her til at stå og løbe af. Så det her, det var Savior All-in-One Filter, som er en lille bitte ting. Den har en vejledende udsalgspris på omkring 699. Så er du afsted på tur i et eller andet udviklingsland, som de siger, jamen så kan du også efterlade den til den familie, du har været ved, eller nogen, du har mødt, fordi så har de et lille rensningsanlæg lige hjemme i stuen. Det var alt for den her gang. Håber, du kan bruge det. Jeg hører gerne dine erfaringer med det her filter eller tilsvarende. Og så hernede under, så er der også en masse link, hvor du kan se nogle af de andre anmeldelser, jeg har lavet. Hej.